Det her, det er min Model 3 Tesla 2022 Edition Long Range. Den købte jeg for cirka et års tid siden, og den har jeg været rigtig glad for. Jeg har også lavet nogle videoer omkring den bil her, og I har set alle mulige videoer omkring Tesla før. Så jeg gider ikke gå for meget i dybden med det. Jeg gider ikke forklare, hvorfor I skal købe en, hvorfor I ikke skal købe en. Det er ikke det, videoen skal handle om i dag. Det, videoen til gengæld skal handle om i dag, det er nogle ting, du faktisk skal bede om i din Tesla. Fordi hvis du nu ejer en, eller du går og overvejer, om du skal have en, så har jeg noget til dig i den video her, som du muligvis lige skal overveje og så have med. Og den er faktisk endnu mere relevant end nogensinde før, fordi i dag, hvor jeg optager den video her, så er Model Y'en officielt blevet sat ned med rigtig mange penge. Jeg tror, den starter ved 344.000. Nu for en standard range, hvilket er absurd billigt, og en long range Model Y uden facelift, den koster under 400.000, hvor at den nye faceliftede Model 3 koster lige omkring de 400.000. Så der er faktisk blevet billigere nu Model Y'erne Model 3'erne, hvilket er crazy. Men jeg har fået en lille gadget ting til bilen her, fordi der er rigtig koldt udenfor lige nu. Sådan absurd koldt. Men det kan blive koldere endnu. Det kan faktisk blive minus 20 grader eller op til 10 grader, afhængig af hvad du lige selv bestemmer. Fordi i bilen her, der er det, at jeg har mit nye køleskab, fryser, hvad man må kalde det. Den her ting her, den har jeg købt inde på Kickstarter. Den koster $300, rundt og regnet til dansk valuta. Må det være omkring de 2.000 kroner i hvert fald. Det er et dyrt køleskab, men den er lidt fed, og den har lidt gadgets, og den er smart, og det skal jeg nok komme ind på. Så koster den også omkring $100 i fragt, så den har også været lidt dyr fragt derhen. Så omkring $400 er jeg kommet af med i alt, og det er fordi, jeg var tidlig på den. Jeg tror, hvis man køber den nu, så koster den måske lidt mere. Så du kommer nok af med rundt regnet 3.500 til 4.000 for den her, hvilket er lidt peberet. Men lad os lige undersøge, hvad den kan engang. Jeg har ikke prøvet det nu, så jeg synes bare, at vi skal få den ud engang. Og I sidder nok og tænker, jamen er det ikke bare en kølertaske til din bil? Og jo, det er det bare, men det der er smart ved det, det er, der er tænkt over det. Fordi hvis du går ned i rummet her i en Model 3, eller en Model Y, eller en Model X, så er der et kæmpe rum her, som egentlig ikke bliver brugt til noget andet end opbevaring. Den her, den passer lige perfekt ned i, og den kan du simpelthen, du kan lægge den her plade her, som du får her. Den plade kan du lægge ovenpå, og så kan den stadig ventilere også. Jeg får pakket den her ud og får den monteret, så lad os lige se, hvordan det virker. Så har vi simpelthen fået smidt den ned. Vi mangler lige at smide strøm til, men den ligger simpelthen hernede, og den har sådan en lille låg her ovenpå. Det er nok for, at den ligesom kan ventilere, så den kommer til at, ligesom at få lidt mere højde på, end hvad man lige har forventet. Man kan nok også godt bare lade være med at have den her i, og så går den i plan. Men ja, så er den simpelthen bare hernede, og der er sådan to håndtag herude, som man nemt kan køre op og ned. Et håndtag her, så man kan åbne den, sjov nok. Så er der et display herover, hvor der er en settingsknap, der er plus minus, og så er der en tændknap. Og jeg har kablerne her, så synes jeg bare, at vi lige skal prøve at slutte den til. Den er ikke sådan mega praktisk i en Model 3, fordi at altså 12-voltskablet, som den får strøm fra, det ligger nede i den anden ende af bilen. Hvor i en Model Y, der ligger den lige herinde. Så det er helt klart en fordel at have en Model Y, når det kommer til den her fryser her. Strømstikker her. Jeg kan vide, hvor at den skal sidde i henne. Okay, strømstikker, det sidder simpelthen der. Så man skal egentlig lige slå den til inden. Så det der med det der, jeg skal have fundet det her kabel her, det skal køres hele vejen op til midterkonsollen, hvilket er lidt upraktisk. Ikke så praktisk at gøre en enkelt garage, det her kan jeg lige så sige. Alright. Så burde der gerne være strøm på svinet. Det er der simpelthen også. Vil du være, så lad os se, om den ikke kan finde det på Bluetooth Search. Den biber simpelthen der. Alright, lige nu står det på 15 grader. Jeg vil godt have den til 5 grader, fordi det er simpelthen gerne vil have kølige drinks dernede i og sådan noget der. Når jeg er rundt og DJ'er rundt omkring i landet, så nogle gange skal man lige have noget koldt vand med, eller man får lidt mere for minibaren af. Jeg har en vodka til at ligge der blandt andet og sådan noget. En masse rod. Og man kan da se her på appen, hvem sådan, det hvis det drikkevarer. Så når man den her op cirka, hvis det skal være frugt eller et eller andet, eller lækkert. Men den er på 2 nu, men man kan også have is og sådan noget nede. Den kan gå helt ned til 22 minusgrader, står der, og sætte op til 10 grader. Og det er ligesom den nuværende temperatur er 14. Og så er det store spørgsmål jo nok, hvor meget strøm bruger sådan en base her? Den er oplyst til 45 volt, og hvis man lige laver matematikken, så er det cirka en kilowatt-time-ish i døgnet. Hvilket er lidt over 1%. Og hvis man har Sentry Mode på sådan en her, den bruger så omkring næsten 150-200 watt. Så det er en fjerdedel af Sentry Mode. Så i forhold til bilens nuværende funktioner og så videre, så er det altså ikke særlig meget strøm, den faktisk bruger jo. Og det er jo fordi, at det er faktisk mest, hvis du skal gøre noget varmt, at det kræver meget strøm. Men ja, jeg har lige sådan en kasse sukkerfri Red Bull her. Jeg skal nok sige reklame, fordi jeg har fået nogle batterier tilsendt af dem. Der skal være, kunne være 20 liter i sådan en her. Hvis det er en Model Y, så mener jeg, der kan være, eller Model X. Jeg ved ikke lige, om det er det samme, men der kan man næsten have op til 30, mener jeg, hvis ikke mere. Men det ser faktisk ud til størrelsesmæssigt. Den er lige høj nok til, at den passer med, der er dåser i. Det er jo pisse genialt, hvis man skal på nu den her tid her, skiferie, sommerferie, et eller andet. Bare generelt, hvis du roadtripper, eller du gerne vil have noget mad her i, du kan jo have en bødt yoghurt, en smurt sandwich, og sådan set mulighed for det hele. Jeg kan faktisk have en hel kasse Red Bull her i, kan jeg se. Det er lige før, jeg bare går og stiller kassen dernede i. Det kunne jeg faktisk.
Det er vigtigt at sige i forhold til den her, det er, at man skal huske lige at sætte et mode på, der gør, at den stadig står tændt, selvom man går for bilen af. Så 12-voltstikket, det er bare ligesom for lov til at suge strøm. Det koster jo selvfølgelig lidt, og så er den her kørende her i og med, at det tager ligesom bare det strøm, man normalt skal bruge til at køre med. Men det er ikke sådan væsentligt meget. Det er måske 5 km i døgnet ish, som du får mindre ved at køre med den her. Så det er ikke betydeligt meget, hvad jeg mener. I hvert fald ikke i forhold til, hvor meget det bruger energi på at varme bilen op og så videre. Men jeg synes, det er pissesmart, især fordi her i vinterperioden, så kan man sådan set godt have kolde drikkevarer dernede, fordi der er koldt, men om sommeren, så bliver det bare ikke mere end sådan noget lunken noget. Så jeg synes, det er pissegenialt det der, og jeg tror, jeg bliver rigtig glad for den. Så mega fed gadget, der er link nedenunder til den i beskrivelsen. Den er ikke blevet betalt eller sponsoreret, den video her. Jeg har selv været ude og købe den her, så er den pengene værd? Det skal jeg ligesom finde ud af, men som udgangspunkt, så virker det som en rigtig fed addition til bilen. Og det, jeg synes, der er sjovt ved de elbiler her, det er jo bare, at det er jo kæmpe batteri på hjul. Så mulighederne for at lave den sådan lidt personlig og lidt sjov, de er faktisk ret fede. Jeg vil faktisk sige, at jeg gad faktisk godt helst at have en Model Y, fordi så kunne man måske også bruge den til at tage ud og campe i om sommeren, og så ligesom have det her additional rum nedenunder, og så kan man ligesom have madrasser og sådan noget i. Ikke i den omgang. Men der er nogen, der har byttet deres Model Y, vil jeg mærke. Den har så også bedre range, den her, så jeg er sådan set glad nok for den. Tak fordi I så med i den video her, og så håber jeg, I vil subbe til kanalen, så må I bare have det pisse godt. Tak fordi I så med. Peace.